Hvad så, guys? Mig og vi finder lige noget optagelser. Det er et test, eller det er for os i hvert fald en testmap. Så du ser, Benjamin eller Benji, jeg ved ikke helt hvad han laver der lige nu. I hvert fald Benji og mig, Nam, vi er i gang. Kan vi godt stoppe? Ja, det er faktisk en anden person der i den her server. Vi prøver at få ham til at gå ud ved at irritere ham. Hey, vent, han er gået ud. Det er fedt nok. Ja, men i hvert fald, hej Benjamin. Hvad? Fuck, det ville jeg have gjort! Okay, du finder mig aldrig, Benjamin. Du finder mig aldrig. Måske. Du finder mig måske. Benjamin, må ikke høre hvor jeg er. Så derfor tiger jeg stille. Helt stille. Ej, det tror jeg ikke. Ah! Ja. Hvad guys, hvis I synes der er nogle problemer med min mic, så vil jeg gerne have I lige skriver det eller noget. Nede i kommentaren. Oh god. Ja, men jeg prøver ligesom, men jeg er ikke mig der, eller det er ikke mig der ligesom er fan af de her maps. Ja, sikkert. Hvad? Okay, som I kan se, så der er 0-4 til mig og 5-1 til Benjamin. Ja, det var ham den anden før. Nu kan du faktisk ikke få mig. Nope. Jeg sagde det jo. Benjamin. Ja, er det problemer, Benjamin? Er der en, der er bedre end dig? En skred igen. Hvad? Satan! Ah! I må undskylde lidt, hvis jeg råber. Jeg fik dig! Lige face! Som guys, guys, I ved godt, det er en test, så jeg ved faktisk ikke, om I kan høre Benjamin eller ej. Men I må lige skrive det, ikke? Oh god! Nej! Undskyld igen. Jamen, jeg har ingen idé i, hvor højt det er for dem, vel. Noget til lige tage hensyn. Eller du prøver bare sikkert tage hensyn. Tror jeg ikke. Hvad? Man så tydeligt, hvis jeg ramte dig i hovedet. Bliver min mic muted? Ja, jeg kan ikke høre dig, når du skriger. Hvorfor ikke det?
Oh, that's not funny. You shit hole. Okay, we are gonna kill this guy. I repeat, we are gonna kill this guy. Too hard to beat. Vil du gerne have en knife fight, eller hvad? Nope. Sikker? Yep. Hvad? Hvorfor det? Ah! Åh! Der er der på! Ja, det er godt med dig. Kender det, hvor man bare har dig lige på kornet, så når man ikke at trykke. Jeg ved det ikke, Benjamin. Jeg prøver lang tid på at gøre sådan noget. Ja, det gør jeg. Han finder mig aldrig hver gang, drenge. Hvad fanden gør du i week? Hej, Benjamin. Det var fedt, drenge. Drenge. Hvis I hørte den her besked, så har jeg tænkt mig at tage den i slow motion. Lige det stykke der. Og hvis I hørte den her besked, så er det fordi, at vi valgte ikke at tage den i slow motion. Safety first. Nå, drenge, det var virkelig hyggeligt at snakke med jer, så vi ikke sagde noget. Det var virkelig lige ved om. Jeg håber, at vi kan lade den i slow motion. Det er shit. Nå, vi ses. See you later. Peace. Shit. Bye. Springer runt och creepar och motståndet vi slipar.